Ja, velkommen til endnu en unboxing video her fra GRWeb.dk. Ja, som I nok ved, så har jeg lidt at fortælle jer. Vi skal unboxe en ny telefon i dag. Jeg har godt nok lige købt mig en ny brugt telefon her for en måneds tid siden. Jeg har kørt Android i mange år, og så besluttede jeg mig til at købe en iPhone. Det her bliver optaget på, det er en iPhone XR. Jeg har købt den for en måneds tid siden som referent. Gav temmelig mange penge for den, men jeg må indrømme, jeg kan ikke, der er nogle ting, der irriterer mig ved den her iPhone. Dels at antennerne er for dårlige på den, og batterilevetiden er for kort, selvom der var 87% batterikapacitet på den, der er købt. Og jeg har selvfølgelig 2 års garanti på den, derfra hvor jeg købte den, da jeg købte den ved et firma. Men jeg er så besluttet mig til, at jeg vender tilbage til Android, fordi jeg har rigtig noget Apple her i huset. Så det er så en ny Android-telefon, og den, jeg tror, nu kom i slutningen af 2022. Den har 3 års månedlig sikkerhedsopdatering, den telefon, jeg har købt, og så har den 3 Android-opdateringer. Videokvaliteten på den nye telefon er nok ikke lige så god som på den her iPhone, men sådan er det. Vi må se, vi prøver at pakke det ud nu. Vi tager lige og åbner her. Sådan. Så er jeg lige åbent her. Jeg skal lige have åbent her. Sådan der. Så åbner jeg lige her og ser, hvad der er i kassen. Der er sådan en her. Der har vi så siddet med telefonen. Og så er der bare en rille siddende med. Så fører jeg lige den her kasse væk. Sådan der. Der har vi så selve Nokia-telefonen. Og lad os se. Den er forseglet her, og den skal lige have åbnet. Det går lige her. Swoop. Og swoop sammen. Jeg vil prøve at kigge lidt her bag på, hvad der står. Den er 60% genbrugt plastik. 3 år af Android-graderinger og 3 års månedlige sikkerhedsopdateringer. Og det er en Snapdragon 695G. 120 Hz refreshrate på skærmen. 6,58 tomme Full HD+. Avanceret kamera med deres bedste AI-teknologi, op til 2 dages batteriliv, og så kan man købe ekstra udstyr til den, det vil sige oplader og sådan nogle ting. Jeg har så også bestilt noget cover til noget panserglas, men det kommer først på et senere tidspunkt. Vi gør lige sådan her. Her har vi så selve telefonen. Hov, den er sgu tændt. Ja, det var så ikke lige meningen. Nu tændte sgu lige. Så er der en opladerkabel med her. Det er det eneste. Der er ikke noget andet her. Og så er der der, hvor telefonen lå. Og så er der bare nogle manualer her i. Og så en nål til at... Og hvad hedder det? Til at få SIM-kortet ud med. Så det er det eneste, der er med. Og vi prøver lige at pakke telefonen ud her. Det var ikke meningen, at vi skulle tændes. Den går lidt større, den her. Sådan der. Så her er telefonen. Og så kan jeg lige se, hvor tænder slukknappen den er her. Og den ser sådan ud her. Sådan. Den ser sådan ud. Det er plastik.
Her er der et tre kameraer her, og det er, vi har kunstig intelligens, så det er så 50 megapixels, så der er noget dybdekamera og noget makrokamera på, og så selvfølgelig blitz. Og så er der hernede, der er USB her, jackstik og en enkelt højtaler, og der er en mikrofon heroppe, og så er der til et SIM-kort og et microSD-kort her. Så det er jo egentlig selv en fin lille telefon her. Den ser rigtig fin ud. Og den er også let. I forhold til den anden, jeg havde, der var den tung. Den anden var tungere, men den her, den er ret let. Jeg er spændt på at få gang i den. Men nu lægger jeg den i kald. Nu lægger jeg den bare lige hernede igen. Sådan her. Så. Ja, det var så sådan en unboxing omkring sådan en Nokia G50 5G, og den findes i to versioner. Den findes med en, hvor der er 64 GB lager og 4 GB RAM, og så er den med 128 GB lager og 4 GB RAM, og det er en stor app, jeg har købt. Og så kan man sætte et hukommelseskort i op til 512 GB. Jeg har sådan 128, og jeg sætter i, så er vi oppe på 256 GB lager. Der er 128 GB til apps, og 128 GB til video og billeder. Så nu skal jeg lige bruge lidt tid på at sætte den her op, og så er jeg spændt på videokvaliteten på den der, fordi det er nok ikke lige så godt som på iPhone'en her. Så, men som sagt, jeg har det bedre med Android. Men jeg takker fordi I kiggede med, og vi ses til en anden video på min kanal på et senere tidspunkt. Det kan være, den næste video det bliver en flyvetur, det kan være, den næste video bliver en køretur. Det kan også være, at det er en video med nogle oplevelser. Hvad ved? Jeg poster ikke så tit, men jeg poster en gang imellem. Kan I have en rigtig god dag derude, og have det rigtig godt.